Goddag 3. Jeg har lige hurtigt smækket en guide sammen her til, hvordan I installerer Derive. Ikke hvordan I bruger det, bare hvordan I installerer det. Jeg har lagt Derive ind i matematik-konferencen, der ligger her. Det første I gør, det er, at I dobbeltklikker på den her Derive 6.1 Trial Setup, trykker på Launch, venter til den er downloadet. Yes. Den her installerer sig bare, I trykker bare next, next, yes, next, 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 next. Finish. Og I skal ikke genstarte, tryk cancel. Nu går I ind i den mappe, der hedder Crack. Og det er fordi, det bare er en demo-udgave. Det vil sige, at I har den kun i 30 dage. I trækker de her 2 filer ud på skrivebordet. Dem skal vi nemlig bruge lige om lidt. Således. Nu ligger de 2 filer ude på jeres skrivebord. I dobbeltklikker på den, der hedder key.rec, trykker ja, trykker OK. Så dobbeltklikker på My Computer. Går ind på C-drev, går ind i programmer eller program files, hvis I har den engelske udgave af Windows. Finder den, der hedder TE Education, finder Derive 6 Trial Edition, tager denne fil og trækker den herind.